Velkommen til CBC News. Mit navn er Martin Guldberg, og vi har en vigtig meddelelse. I dag er landet en UFO ude på CBC's parkeringsplads. Vi har en journalist på stedet, som nu vil fortælle mere om denne hændelse. Vi stiller videre til Preben Darne. Jeg står nu foran CBC i Næstved på deres parkeringsplads, hvor der lige er landet en UFO. Vi ved ikke, hvad de vil her på jorden endnu, men det er første gang i verdenshistorien, at vi oplever, at der har været en UFO så tæt på som i dag. Siden hændelsen i 2003 i New Jersey, USA, har man ikke set en UFO. Ikke engang denne gang så man UFO'en så tæt på som i dag. Der er endnu ikke tegn på nogen livsformer på denne UFO, og vi holder afstand af sikkerhedsårsager. Var der nogle øjenvidner til der landing fandt sted? Ja, vi har faktisk en, og hun hedder Marie Jensen, som er elev på ZBC her i Næstved. Hvornår så du UFO'en, og hvordan var det at se UFO'en lande så tæt på jer? Altså, jeg så den her i formiddag omkring 10, fordi jeg først skulle mødes 10:30. Og det var en helt vild oplevelse, og jeg kunne slet ikke beskrive det, fordi den landede lige foran mig næsten. Det var helt vildt. Tak for din kommentar. Jeg kan godt forestille mig, hvor vildt det har været, og hvor overraskende det må have været at opleve. Og nu tilbage til Martin Guldberg, som er i studiet, som har fået besøg af en kendt professor. Og velkommen til dig, Karen Nielsen. Du forsker som undersøger andre livsformer i rummet. Har du set det komme? Altså, jeg har set nogle tegn ude i stjernerne, fordi det har blæst meget de sidste dage, og stjernerne har ligesom ikke stået på deres plads. Har de prøvet at kontakte os før? De har lavet nogle stjernetegn, som man har kunnet analysere, men vi har ikke fået helt kontakt. Så du siger derfor, at vores nye menneskelige teknologi har gjort det interessant for rumvæsenet at besøge det? Ja, vi har meget teknologi her på jorden, som de ikke har så mange andre steder, så derfor er det meget interessant at inspirere for den her. Tusind tak for din tid. Tak.